God morgen alle sammen, og velkommen til den her morgen lange vlog, der foregår tirsdag, onsdag og torsdag, og vi skal på sådan en lejretur med skolen. Og nu skal jeg lige gøre mig klar, og så skal vi med en bus, så vi ses lidt senere hen på skolen eller et eller andet. Nå, ja, I kender måske busstopstedet. I står her på anden dag træk og skal vente på en bus. Og hvorfor det? Ja, det er fordi, at den bus, vi kom med før, den var forsinket. Og den bus, vi skulle have været med, den kørte lidt for tidligt. Så vi står her ved slusen, og så står vi og venter på bus 34. Er det ikke det? Jo. Så jeg prøver at holde jer så meget opdateret, som jeg kan, men det kommer til at blive en lidt lang dag igen i dag, kan jeg mærke. Hey, du er bare sådan en, der søger kameraet hele tiden, mand. Prøv at se. Han søger bare, kameraet. Og så har vi, hans roomie her. Nå, men jeg skal nok holde jer opdateret, så vi ses. Vandrende fra kampen om frihed. Det er det gode kameravinkel. Altid nedefra. Så er vi kommet på skolen, og nu skal vi ind og have noget at spise, og så skal vi videre. Så kan jeg lige lave en hurtig opdatering. Vores bus, den har de glemt at bestille, så den er 3 kvarter forsinket. Og er den ikke, Lars? Hvad er der så sket? Så må du lige komme med en opdatering. Busselskabet, ja. De har glemt os. Nå, det er det, der er galt. Okay. Men vi er i hvert fald forsinket med 3 kvarter for at komme herud. Og så prøver jeg lige det her monkey cam stativ her. Ja, det kalder man det. Kalder man det, ikke? Gorillakamera, det er monkey. Det er en gorillapode. Er det det? En gorillapode. Okay. Der er folk, der er klogere end mig, åbenbart. Nå, surprise. Nå. Men følg med, og så opdaterer jeg lidt af vejen, hvad der kommer til at ske. Og så kamerasøgende menneske. Hvad er det for en t-shirt, du har på, var? Sådan en sort en. Så kom bussen! Så skal vi videre! Ja, skal du være med? Hvad skal jeg sige? Ja, det ved jeg ikke. Hvad sker der nu? Jeg er overlevet. Ja, vi skal afsted nu. Hvor skal vi hen? Jeg kan ikke huske det. Kolderup Hus. Kolderup Hus. Ja, så. Til Holde. Ja. Så se, om vi kan få alt mit shit med. Det er mega nice. Nej, der er fællesbad. Og det er der jo mange måder at gøre det på, og de fleste af dem er rigtig, rigtig helt nederen. Men jeg kan simpelthen bare mod det. Det I gør nu, det er, at vi skal have jer op på en lang række her. Og vi starter så med den, der har det mørkeste hår dernede. Og slutter med den lyseste hår dernede. I har cirka 30 sekunder. Højeste starter dernede. Lange. Kom nu. Eller hernede. Ved du hvad? Drenge. Vi tager lige 2 skridt derfra. Ja, vi tager 2 skridt derfra. Ja. Har du målbånd med? Ej, ja, jo, jeg har mit eget målbånd. Sådan der. Velkommen igen. Kom bare. Det er mit crib, og her er min butler, whatever. Så, herinde, som I kan se, vi har en del af toiletter og sådan noget, og det er jo fordi, ja, det er svært at pisse næste på toilettet, ikke? Altså, den er så stor, ikke? Kom, ud. Ja. Så stopper du lige her og venter. Ja, det er en lækker grøn farve, du får der. Hva? Den siger, det er en lækker grøn farve, du får der. Ja. Det er flot greenspil, der er ude for. Og det her, hvor du kalder på alt for langt håndtryk? Det er rigtig pinligt, ikke? Det vil være mere pinligt, hvis vi sådan kommer tæt på dig og begynder at klappe. Åh, ja. Min fellow.
spiller over PlayStation 4. Det ser meget mærkeligt ud sådan bagfra. Ja, det er rigtigt. Altså, ja, bagfra, så ser det der. Oh yes! Yes, daddy! Nå. Vi tager ind i spyrene. Det kan jeg så ikke. Det er til næste episode nu. Hey! Lad os gå på den. Check your skills. Ikke lege bold indenfor. Det er farligt. Vi går også rundt og spørger mennesker om, hvad de synes om farven blå. Jeg kan utroligt godt lide farven blå. Farven blå har mange, tag et shot, mange tag et shot af det. Farven blå. Farven blå. Jeg kan utroligt godt lide farven blå. Fucking godt. Nå, lad os lige gå ind. Har du det? Ja. Er det rigtigt? Ja. Det er ikke det her. Det kan jeg altså løbe for. Ja. Det er ikke det her. Okay. Det er ikke dit kamera. Er det mit kamera, det der? Nej. Nej. Det er det. Hvor har du købt det hen? Løb, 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 løb. Vi tager fandme ind på spirene nu, okay? Og sådan er det. Nej. Vi tager ind til køben. Hvor er det åbent weekend? Hvad er det her? Hvad er det her? Det er spisesag. Det er spisesag. Så lad os nu bare gå op til bilen. Lad os gøre det. Det er altså velhåb. Så er bare ace. Du. Det er shot. Og det var første episode af livet hos Arne. Tak for at se med i dagens episode. Og vi ses igen. Hvis jeg har lover næste gang, så ser jeg kraftigt med det skide bier der. Okay? Hey, hvad laver I med mit kamera? Kan du stoppe med kraftigt løb? Giv mig mit kamera! Ja, som I kan se, så er der rift om kameraet her. Ja, mand. Og det var Anette, der lukkede. Der er en pige. Der er kraftigt med en pige. Ja, der er en pige. Der er en pige. Okay. Og så var der lige en kamera, mand. Hov. Du skal gå din vej. Jeg gider ikke have dig herinde. Gå ud. Så er jeg ud. Ud, siger Su. Ud. Jeg er alene herinde. Det er mit værelse. Jamen. Hallo. Jeg sagde ud. Jeg må ikke komme ind. Hvad er det galt? Jeg må ikke komme ind. Det er hans værelse. Det er lorte racist. Du skal bare ud. Han vil ikke lukke mig. Kom nu. Du har min pornoblad derinde. Og det er klistret! Så er det blevet aften, og vi har lige spist aftensmad. Morgenmad? Ja, morgenmad. Vi har lige spist aftensmad. I aften, der skal vi drikke og hygge og feste og snakke om hinanden. Og lave alt muligt gejl og gøjl. Så jeg tænker, at jeg laver sådan en opdatering i morgen tidlig. Og så ses vi bare der. Så hej hej! God aften, de damer og herrer. Jeg vil lige opdatere jer med en lille smule på grund af, at jeg var... Hej, hvad så? Hvad så? Skal du lige være med i en vlog? Hej. Hej. Hvad med dig? Skal du være med i en vlog? Hvad? Ved du, hvor er et spil? Et spil? Kort? Kort. Det kunne godt spille. Vi skal lige blive færdige med det her, så prøver vi lige at se, om vi kan finde et spil kort. Okay, men ved du, hvor du er? Et eller andet sted, det må der være. Nå, men i hvert fald så har vi... Det er jo onsdag aften, og vi har haft travlt. Meget travlt. Vi har lavet det her lille mini-biograf setup med en James Bond-video, vi har lavet, der skal køre her lige om lidt, når den er klar eksporteret ud. Og så har vi lavet sådan en biograf her, og vi skal så se, om hvordan det er at have redigeret sådan noget første dag. Og vi har optaget hele anden dag. Det er derfor, jeg først vlogger igen her til aftens. Og så er I med derude? Ja, så er det. Så, men følg med. Så ses vi måske lidt senere, hvis vi ikke bliver alt for fulde. I'm not really nice.
Lolland. Du skal købe sådan. Hej Lolland, går det godt? Det er skønt. Ja, eller bare, Den her går ud til Lolland. Holland. Holland? Hej, Holland! Går det godt? Går jeg så røde til røde, tror jeg. En flaske røde til røde til fred, kan jeg da. Så er det sgu blevet aften. Og jeg er lige i gang med at børste tænder. Men vi har festet nu klokken 3. Og vi har festet. Og nu tænkte jeg, nu vil jeg gerne i seng. Jeg har faktisk ikke drukket andet end sodavand i dag. Fordi at jeg havde det der. Jeg drak lidt for meget rødvin i går. Men så i dag, så tænker jeg, så køber vi fandme noget sodavand. Og så køber vi noget sodavand. Og det er så bare hyggeligt mig med. Og så snakke med alle mulige mennesker. Og haft det faktisk skidehammerende hyggeligt. Man behøver så altså ikke at drikke for at hygge sig. Men jeg er lidt ked af, at jeg ikke har fået filmet i går aftes. Fordi det var rigtig fedt. Vi var virkelig fulde, og vi havde det fedt. Så nu kommer folk. De går lige og børster tænder og vlogger. Så kan du lige være med på en vlog. Hvor sejt. Ja. Nej, men det er... Så i morgen, så skal vi pakke sammen og rydde op. Og så skal vi... Jeg prøver at rydde op, hvad vi nu kan. Og så skal vi... Så skal vi tilbage til skolen, og så skal jeg så tilbage til min lejlighed over på skolehjemmet, og så skal jeg hele vejen til Grænge, så jeg regner med, at jeg lige snakker med jer i morgen tidlig, og lidt i morgen eftermiddag, når jeg kommer hjem, men i hvert fald, så ses vi i morgen tidlig, når jeg er totalt basket, på grund af, at jeg er træt. Men vi ses! Så er det blevet torsdag, og det var bare helt fantastisk. I dag der skal vi rydde op og hjem. Men først så skal jeg noget morgenmad. Og så må vi jo så se, om de har planlagt noget. Ellers så skal vi bare rydde op og hygge os. Og så skal vi hjem til min skolehjem. Og så skal jeg nok sørge for, at vi slutter den der. Og ikke hele vejen hjemme i Grænge. Men når vi kommer til skolehjemmet i Valby, så skal jeg nok... Nok lige give en opdatering, så hej. Hej, jeg hedder Andreas. Det er det med ostemad, Carsten. Det er min morgenkaffe. Morgen! Vi sidder lige her og slapper af fra dagens brug i går. Hvis du kalder det ikke over drukker, så hedder man ikke ved, hvad man drukker. Hvad I nok ikke ved, var, at Holst han var hivstiv i forgår. Det er også derfor, der er bare sådan et stort, sort gap i mine optagelser. Det er bare, bare dødt lige omkring ved aftensmadtid. Det er det sidste vlog, jeg har lavet. Det er ved to-tiden eller sådan noget. Og så er der bare et stort gap til i morgen efter, eller i morgen, i går eftermiddag, hvor vi var ude og optage det der. Much big, beautiful. Du skal ikke optage mig, det ved du godt, ikke? Der er bare tændt på det her ansigt, det er fucking svigt. Hvad havde I gang i vinbank i år? Ja, rødvin. Ej! Hvor er du dum. Gjorde du det? Nej, jeg havde ikke. Nej, jeg havde ikke. Det kan jeg ikke. Behind the world. We're looking for some bass. That's a pink pillar. It's crazy. We can't get close. Oh, it's an animal. It's one. One point and I'm dead.
Har ikke set Gabriel Iglesias? Jo. Det er Mamba. Røg over der. One puts it on the bottom, and I'm dead. Er det sådan skotsk? Nej, det er australsk. Ja, australsk. Det der. Der bobber, der bobber. Vi har også lavet, lavet på et tidspunkt sådan en Bear Grylls. That's a terrorist block right over there. I'm gonna poke it with a stick. Jeg interviewer og sådan værd. Jeg har faktisk også min eget tv-køkken. Har du din eget tv-køkken? Nej, stop. Genial. Du gør noget, mand. Nej, jeg får noget stort. Hej og velkommen. Mit navn er Holt, og velkommen til den her lille korte information. Klokken den er ved at være 11 nu, og vi sidder herude og slapper af. Jeg tror ikke, optager. Gør du det? Nå, så har jeg fået fjernet. Nej, den er lys. Vi sidder herude for og lige nyder morgenkaffe og går klar til, at vi sådan skal afsted. Så der går lige en time, før vi skal afsted, men det bliver godt, når vi skal afsted. Så. Jeps, men vi snakkes ved lidt senere. Ja. Okay, stopper han så? Trykker på den samme knap. Ja. Hej. Hvad laver du med min kæmpe? Cecilie! Hej! Hej! Ligger du en knægt på en femmer? Jesus! Jeg tror helt klart på, at det er med til, at man får meget bedre med det. Nej, men det er ikke sådan, at jeg er ikke sådan, at jeg er en mand. Hvilken tur for mig var en stor skuffe. Tak, i lige måde. Og så bliver det kørt lidt for langt. Ja. Det er jeg overrasket over, hvor meget vi egentlig har lavet. Du føler mig som du er de her fædre til familie, når I rejser der. Så er det bare vildt, du har fat, ikke? Hej, se noget! Se, du har været her ved at komme. Noget, ja. How old are you? Hello, my name is Andreas. I have a age of 25. And what's your favorite position? Doggy style. Nice. Welcome to the casting couch. Ej, det er simpelthen ikke sidde og filme sådan her, mand. Han ligger nu op, ja. Ham der. Vi laver POV. Jeg ved ikke, hvor meget han på hans hjemmeside, altså. Altså, vi snakkede med de der. Ja. Yeah. Har den ikke sådan en push focus? Focus. Jeg tror, den er også fokuseret. Det gik sgu meget godt. Det var en god jam og godt. Det var min kæmpe. Nej. Hvad? Lad være. Hvad? Hvad laver du? Du skal reportere de her nyheder. Ja. Altså hold, den har aldrig haft så god blod. Så er vi så om, og jeg er så røvhullet, da jeg kom ind. Woody. Så! Nu går det satan ind, det er ikke den der bus der, der skulle komme en halv time, der er allerede kommet. Så de bare går bare amok. Amok! Så er vi kommet hjem igen, og bussen holder her. Så nu skal vi lige ned og mødes, og så skal vi så lige sige farvel, og så skal jeg hjem af. Så er jeg sgu ved at være hjemme igen, og det skulle være en hyggelig lille tur der her til Kolderup Hus der, og jeg håber, at jeg kunne følge med. Drengen lige hen med en bil, og jeg har lige låst den ind i min lejlighed. Jeg er ked af, at der mangler lidt af videoen, på grund af, at vi blev en lille smule fulde, men i hvert fald. Så er jeg hjemme nu, og skal jeg også lige have strøm, sådan der. Så håber jeg, at I kunne lide videoen, så giv den et like, og hvis I ikke kunne lide den, så giv det et dislike. Husk at skrive, hvorfor I ikke kunne lide den ned i kommentarfeltet, sådan så jeg kan blive bedre til det her. Og ellers så
Mit navn er Holst, og vi ses.